Elsk jeres fjender. Da jeg gik i folkeskolen for rigtig mange år siden, så var jeg i mange år udsat for mobning, isolation. Jeg havde ikke rigtig nogen venner i den folkeskoleklasse, jeg gik i. Jeg blev ofte drillet. Jeg boede langt fra skolen, og derfor så var det svært at opbygge relationer med de andre. Så jeg mødte aldrig nogen af mine klassekammerater uden for skoletid. Skolen var et sted, hvor jeg tog hen og havde en rædselsfuld lille del af mit liv, og så tog jeg hjem igen. Jeg havde virkelig fjender dengang. De havde navne, og de havde ansigter, og jeg mødte dem 5 dage om ugen. Det kunne være psykisk tortur af forskellige slags, eller overgreb, hvor man følte sig dårligt behandlet. Det kunne også være direkte, at man fik bank nogle gange. Jeg tænkte ikke så meget på dem som fjender, tror jeg, fordi det var ligesom bare sådan, det var. Og når man er sådan den alder, så tror man bare, det er sådan, det er. Så at de skulle være fjender, det havde jeg ligesom ikke inde på lystavlen. De var bare, som de var. Efterhånden som årene gik, og der kom lidt på afstand af min oplevelse af at gå i skole, som jeg dog ikke skal sige, forandrede sig hen mod slutningen af skoletid, så jeg havde det bedre. Men så årene gik, og man fik et perspektiv på det, og begyndte at tænke over de ting, der var sket, og hvordan man havde haft det inde i, så kunne jeg faktisk mærke en ret stor vrede vokse op inde i mig. En sorg og en vrede og en hævntørst over de her mennesker. Jeg kan ikke huske, om det var 5 eller 10 eller 15 års jubilæet for vores afgang fra folkeskolen, hvor jeg havde følgende oplevelser, som jeg ikke fortæller med nogen som helst stolthed, men fordi vi har brug for at se tingene i øjnene. Vi var til jubilæumsfest med min gamle klasse, og en af de gamle bøller fra dengang, en af dem, der havde været værst, han var nu, jeg tror det må have været 10-15 år senere, i gang med at have ødelagt sit liv fuldstændig. Han havde været alkoholiker allerede i 10 år, og hans lever var stået af, hans kone var stået af, og hans muligheder på jobmarkedet var stået af. Og selvom jeg havde ondt af ham, så var der en lille dreng fra 6. klasse inden i mig, som tænkte, det har han rigtig godt af. Ikke noget at være stolt over, men det var sådan, det var. Vi taler i Jerusalemskirken 3 søndage her i februar om den svære kærlighed. Ikke den nemme, men den svære kærlighed. Og i dag skal vi begynde med elsk jeres fjender. Og det er godt nok svært. Det er et radikalt budskab, han har til os i dag, Jesus. Elsk jeres fjender. Prøv at tænke over det. Hvem er dine fjender? Sådan kan det faktisk være svært at definere, om man overhovedet har fjender. Og det er jo sådan set bare at være glad og lykkelig for, tror jeg. Men hvis vi tænker efter, eller bare mærker efter, så kan det godt være, at der kommer noget ind på lystavlen alligevel. Måske er det en konkret person, eller måske er det nogle mere diffuse grupper af mennesker, som du tænker, det der kunne måske være mine fjender. Måske er det nogen, der har gjort dig ondt, eller gør det stadigvæk. Måske er det grupper af mennesker. Jeg kan huske, i min ungdom, så havde vi klart definerede fjendebilleder. Vi havde kommunisterne over i Sovjetunionen, og vi havde fascisterne, hvad enten de nu var historiske eller nutidige. Det vidste vi, det var onde mennesker, det var vores fjender. I dag så er det skiftet ud, så er det muslimske fanatikere i Al-Qaida eller Taliban nede i Afghanistan, vores fjender. Elsk jeres fjender. Som Mark allerede antydede overfor de børnene, så er det jo ikke nogen nem opgave, hvordan i alverden skal man kunne elske sine fjender. Det er da umuligt. Jeg tænker på den lille dreng i skolegården for 30-35 år siden. Hvordan skal han kunne elske dem, der mobber ham? Jeg kan ligesom ikke rigtig få mit liv til at fungere, hvis jeg skal kunne gøre det, Jesus siger.
Mit liv er skruet anderledes sammen. Det er noget helt andet, der er på spil. Hvordan skal jeg kunne elske mine fjender? Gør godt mod dem, der hader jer. Velsign dem, der forbander jer. Bed for dem, der mishandler jer. Vend den anden kind til. Giv tyven mere, end han har stjålet. Lad tiggeren få det hele. Hvad har han gang i, denne Jesus? Når vi kommer til de her så gennemgribende og radikale tanker af Jesus om at elske vores fjender, så er det ikke let at se, hvordan vi skal få hans ord til at passe ind i vores liv. Hvad ville konsekvenserne være, hvis vi begyndte at leve på den måde? Jesu ord på det her sted, og ikke mindst i den tale, vi kender som bjergprædiken, er en udfordring til hele vores opfattelse af, hvad der er normalt og hvad der er rimeligt. Det vil sige til hele vores virkelighedsopfattelse. Den stilles på hovedet. Så mange af hans ord på det sted er ligesom i strid med det rimelige og det normale. Hør en gang, hvad han for eksempel siger i bjergprædiken. Jeg plukker lidt her og der. I har hørt, at det er sagt til de gamle, du må ikke begå drab. Det lyder rimeligt. Men så fortsætter han. Men jeg siger jer, at enhver, som bliver vred på sin bror, skal kendes skyldig i domstolen. Hvad? Og han siger den sted, I har hørt, det er sagt, du må ikke bryde et ægteskab. Det lyder meget rimeligt. Men jeg siger, fortsætter han så, enhver, som kaster et lystent blik på en andens hustru, har allerede begået ægteskabsbrud med hende i sit hjerte. Og så siger han, samle jer ikke skat på jorden, døm ikke, giv alt, hvad du ejer, vær ikke bekymret for noget, bed uophørligt. Jeg er ked af at sige det, men det virker i hvert fald umiddelbart, og måske er det fordi, jeg er forkølet og sådan lidt småsløj, at jeg ikke rigtig kan få fat i det, men I kan jo sige, at I kan. Men det virker altså som om, der er rigtig langt fra vores trygge og sådan lidt selviscenesatte middelklasseliv i verdens lykkeligste land, og så over til den her radikale forkyndelse, Jesus kommer med, om et liv i fuld tillid og overgivelse til Gud, hvor vi elsker vores fjender. Jeg har normale liv. Vi har normale familier, normale og rimelige uddannelser, normale og rimelige job, normale og rimelige problemer, normale glæder og normale bekymringer. Vi er ikke fantastiske mennesker, men vi er heller ikke dårlige mennesker. Vi har forpligtelser, ikke både hos vores kære og i diverse pengeinstitutter. Men Jesus taler ligesom til os fra et sted, hvor livet slet ikke ser ud, som det gør her hos os, i den normale verden. Der er et eller andet, der ligesom ikke passer sammen. Der er noget, der er i utakt, eller er forskudt, eller har et helt andet perspektiv. Elsk jeres fjender. For 14 dage siden var jeg i Amerika. Lang og dejlig spændende tur. Noget af tiden, jeg var i Amerika, deltog jeg i en kursus for ledere inden for Metodistkirken i Amerika. Og sådan et kursus i Amerika, det er stort. Der var ca. 1000 deltagere. Og kurset var i noget, som hedder Adaptive Leadership. Adaptive Leadership. Som vil nærmest betyde noget i retning af forandringsparat ledelse. Det lyder noget mere klodset på dansk, men det var altså det her. Det handler om, hvordan det sommetider kan være lederskabets rolle i hvilken som helst type organisation, men altså også i en kirke, at stille nogle grundlæggende spørgsmål til den måde, vi er kirke på. Spørgsmål, der afslører, hvordan kirken må forandre sig for at kunne møde udfordringerne fra forandrede omgivelser. Altså spørgsmål, der gør det umuligt for os at fortsætte med at gøre, som vi hidtil har gjort. Fordi vi kan se, at det er noget andet, der skal til. Lederskab opfattes jo traditionelt som den funktion i en organisation, som lægger øret til jorden og i bøn søger en vision for fremtiden og retning for fremtiden.
Lederne skal med andre ord hjælpe med at formulere svar på spørgsmålet om, hvordan vi skal være kirke. Og disse her svar kommer ofte til at handle om, hvordan vi skal forbedre det, vi gør en lille smule. Hæve kvaliteten endnu et lille stykke. Vi skal have bedre gudstjenester, bedre præster, bedre børnearbejde, eller bedre gospelarbejde. Vi skal have bedre af alt det, vi allerede gør. Men jeg tror egentlig, at det, Jesus gør ved os, er at stille nogle andre typer udfordringer op. Han stiller sådan nogle udfordringer, som kunne kaldes forandringsparate udfordringer, eller forandringsparate spørgsmål. Jeg tror, han leder ved at udfordre sine disciple til at se alting på en helt anden måde, til at gøre det umuligt at fortsætte, som vi hidtil har gjort. Han sætter tingene på spidsen. Han tvinger os til at indse, at der er brug for meget mere, end at gøre tingene lidt bedre. Der er brug for bedre disciple, ikke bedre aktiviteter. Elsk jeres fjender. Det handler nemlig ikke om, hvordan jeg kan få det til at fungere i mit liv. Det her er ikke en af de prædikener, der vil hjælpe dig til at forbedre dit liv. Det her er en af de prædikener, der vil få dig til at stille spørgsmålstegn ved dit liv. Faren ved at være kirke på den normale måde, er, at det hurtigt havner i en bestemt grøft. Den grøft, der siger, at vi kan klare tingene selv. At vi kan fikse kirkens, vi kan fikse livets, vi kan fikse vores egne problemer. Med lidt bibelvisdom og en bøn og lidt eftertanke og lidt håndkraft, så kan vi få det til at fungere. Men det er bare det, at Jesus prædiker om en tilgang til livet, der slet ikke begynder med vores normale liv. Og slet ikke tager udgangspunkt i det der med, at tingene lige skal have en lidt bedre løsning. Hans udgangspunkt begynder der, hvor vi giver afkald på vores eget og sætter Guds vilje først. Det er begyndelsen. Og Guds vilje, det er at elske sine fjender. Et eksempel på, hvordan det kunne se ud, hvis vi satte en helt anden dagsorden og vendte hele billedet om. Kan I huske tilbage i 1980'erne, hvor USA's præsident Ronald Reagan sendte krydsermissiler ind over Libyen og bombede som en slags gengældelse, eller hævn for at bruge det ord, der virkelig gælder, for at nogen havde sprængt en jumbojet over Skotland, som faldt ned et sted, der hed Lockerbie. En amerikansk metodist og professor i etik, der hedder Stanley Hauerwas, han stillede sig den anledning op og sagde offentligt, at han synes, at kirken burde sende 1000 missionærer fra Amerika til Libyen, hvor de skulle stille sig op som bombeskjolde. Problemet, tilføjede han, er bare, at den kristne kirke i vores dage i Amerika, og det kan vi sikkert gælde for Danmark også, er så svag, at den er ikke i stand til at producere 1000 mennesker, der vil give deres liv for deres fjender. Så har man stillet et spørgsmål op, som gør det umuligt at fortsætte, som vi hidtil har gjort. Det handler ikke bare om at forbedre os lidt. Det handler om, at vi radikalt vender os til Gud. Gud elsker sine fjender. Han elsker nemlig os. Og hvis vi ikke elsker vores fjender, er vi ikke i Gud. Jeg tror, vi sådan har glemt alvoren i det kristentroen handler om. Paulus kan hjælpe os med at komme i tanke om det igen. Han siger, da vi nu er blevet gjort retfærdige ved tro, har vi fred med Gud ved vor Herre Jesus Kristus. For mens vi endnu var svage, døde Kristus for ugudelige, da tiden var inde. Der er næppe nogen, som vil gå i døden for at retfærdig. Måske vil man bevåge livet for en, som er god. Men Gud viser sin kærlighed til, at Kristus døde for os, mens vi endnu var syndere.
så meget mere skal vi nu, da vi er blevet gjort retfærdige i kraft af hans blod, ved ham frelses for verden. Og så kommer det. For mens vi endnu var hans fjender, blev vi forlidt med Gud. Det er sådan virkeligheden, i virkeligheden ser ud. Vi var Guds fjender, men han forlidte sig med os. Derfor så skylder vi ham alting. Så jeg står her som prædikant i dag, uden ret meget andet end denne vejledning til jer. Den er gal med os. Den er gal med mig. Vi kan ikke fikse det, der er galt, med mere af det, vi plejer at gøre. Vi kan ikke løse problemet med en eller anden smart teknisk fidus. Det er umuligt for os at elske vores fjender, så længe vi holder fast i vores normale liv. I stedet for at satse helhjertet på Gud. Det er det. Altså det gør vi næppe, eller desværre ikke så meget, fordi vi ikke vil indrømme vores fejl, hvad ved jeg. Fordi vi satser på den pæne facade, fordi vi er bange for, hvad andre siger, fordi vi hygger os godt med tingenes tilstand, fordi vi vil holde fast i vores vrede. Den føler vi har krav på. Fordi. Glem det. Der er et grundlæggende valg, der skal træffes. Og det skal sikkert træffes igen og igen gennem livet med Gud. Og spørgsmålet og valget her kunne se sådan her ud. Er det Gud, der er Gud? Eller er det dine egne regler, der gælder? Elsk dine fjender. Spørg mig ikke, hvordan. Bare sæt dem i gang. Amen.